Nu havde jeg ikke så meget tid her i weekenden til at gå og rode med det her, fordi at i går var jeg til børnefødselsdag, og så i lørdag så var jeg til skolefest, hvor jeg hilste på nogle af mine gamle klassekammerater, og sådan en skolefest, det kan godt anbefales, fordi det var simpelthen super hyggeligt. I dag har jeg fået gjort lidt mere ved det her, fordi at jeg har haft alt det hele skilt ad, så nu har jeg fået rammen her limet, og der kan man se, at ens forarbejde er givet rigtig godt ud, fordi eftersom jeg har haft det hele prøvet sammen en gang før, så kunne jeg bare tage alle skruerne ud og smaske en masse lim på, og skrue det hele sammen igen. Og det var faktisk lige før, jeg ikke engang behøvede at bruge den her, fordi at det passer bare det hele, og det er super godt. Men nu går det her ind i sådan en langsom fase, fordi at nu skal jeg vente på, at limen tørrer om et stykke tid, så skal jeg til at puste det hele, og så skal jeg til at male det, og så skal jeg vente på, at malingen tørrer, og så skal jeg puste det igen og vente på, at malingen så en gang mere. Imens jeg går og venter på, at noget af det her det bliver tørt, så jeg kan rode med noget andet, så går jeg i gang med noget nyt, og jeg går i gang med endnu et kunstværk. Og den her gang, der bliver det faktisk noget, der skal ligne et eller andet. Og det kan I glæde jer til, fordi at det bliver rigtig spændende. Og det var det for i dag.